Hej og velkommen til Kreavit. I dag der skal vi spille med drømmehjem, og det skal vi sammen med Laura From, og det vil sige, at vi skal have hende til at blive denne her indretningsstylist. Det kræver to ting at være boligstylist. Et godt øje til design og et godt øje for kunderne. Hvis du har sans for både kunder og design, går du en lys fremtid i møde med masser af succes. Du kan starte i det små med nogle enkle renoveringer, men efterhånden vil de større klienter og bygninger give dig den anerkendelse, som du fortjener. Og det vil altså sige, at vi kan få op til 600 for et job på nuværende tidspunkt. Og så skal vi jo et eller andet sted bare have søgt et job, tænker jeg. Det kan vi gøre heroppe på denne her. Og jeg tænker, at vi tager bare den første og den bedste. Altså, det er noget med, at de har fået nogle ekstra simuloner imellem hænderne, og så tænker de, at der skal ske noget nyt, og om ikke vi kan komme og renovere et rum for dem, bare for at gøre noget andet. Tag endelig fat i os, og så kan vi tale om, hvad vi kan lide, og hvad vi ikke kan lide. Super. Det tror jeg altså først, vi skal gøre, når vi kommer ud til jobbet. Og Laura, hun har også lige lavet noget mad her. Jeg ved ikke, om I kan huske Laura, men Laura er jo min safirsimmer til Beduna. Nogen kunne tænke, at Laura, hun har udfordring nok i at skal blive kendt her i Del Sol Valley, hvor vi har flyttet hende ind. Hvis ikke du har set den video, hvor jeg fortæller om det, hvordan hun er flyttet derind, altså hvor jeg har lavet det her hus, indrettet det her hus, så synes jeg, du skal sætte dig til at se den. Men altså, det er sådan set udfordring nok i sig selv, at hun skal blive kendt i Del Sol Valley. Men udover at blive kendt i Del Sol Valley, så skal hun altså også opdrage alle de her tømlinger, og hun har vist nok en mere på vej. Så det er lidt vildt. Så det gode det er, at vi har fået lavet noget mad her, fordi så kan vi lige kalde til måltid på alle dem, der er her. Og så tror jeg også nok, at den sidste tømling skal pottetrænes. Og det må være ham her. Er det ikke ham, der ikke har fået pottetræning endnu? Jo, det har han ikke fået endnu. Han har fået alt muligt andet. Jo, han har potte på et. Hvordan kan han allerede have det? Det forstår jeg ikke. Det er Kurt, og det er Uffe, vi har pottetrænet med. Ham her, Christoffer her, han har åbenbart også været ude på... Han kan bare selv gå på potten. Fedt. Så er det jo udmærket. Så kan de her tumlinge her nemlig godt være alene hjemme sammen med en barnepige, når den tid kommer. Sætter vi lige ham her til at gøre en masse ting med den der. Og så siger vi til ham her, han kan lege med den der. Det lyder højt med de der... markeringer af, hvad der sker i spillet. Jeg tror altså lige, at jeg prøver at se, om jeg kan indstille lidt på det. Det er slet ikke sikkert, at det lyder så højt hos jer, som det gør hos mig. Jeg tror lige, at jeg slår de her vinduer ned også. Sådan, at vi rent faktisk kan se, hvad det er, vi laver herinde. Nå, Laura, hvis du skal være kendis, så er det altså ikke nok, du snakker med alle dem der. Så er du også nødt til lige at male en lille bitte smule. Og vi skal altså også have dig til at strikke, fordi jeg vil bare mega gerne have... At du kan komme til at blive sådan en, der klæder dine børn på i små huer og alt sådan noget. Vi skal have strikket bodystocking og alt sådan nogle ting til dem. Så vi skal simpelthen bare have Laura gjort kendt i alle mulige og umulige ting. Okay, han har også fået pottefærdigheden, så jeg tror egentlig, at de her børn, de klarer sig som nogenlunde. De spiser i hvert fald lige alle sammen nu, og det er meget godt. Og ham der, han er på potten, for jeg synes da godt nok... at det ser ud til, at han mangler ret meget derude, men det er fint nok. Og Laura får snakket med hende der, den kendte, det er også super godt. Hvor langt er du egentlig henne, Laura? Jeg tænkte nok, du kan føde, hvornår det skal være. Og hvornår var det, du skulle på arbejde? Var det i morgen tidlig eller sådan noget? Og den sender dig vel bare derhen. Jeg håber altså ikke, hun bliver sendt på forældreorlov. Fordi så kan vi slet ikke nå at få dekoreret noget, og det skal vi altså. Prøv lige at se den der tykke mave, og så Laura, der skal... til at male. Ham her, han kunne jo eventuelt også... Han kan ikke selv gå i spørget på sengen. Men hvad kan man inde i denne herinde her? Hvad står der? Leg med, og hvad kan man så lege med? Han kan lege med Kurt derinde. Det er da fint nok. Og så kan ham her gå ud og glide og klatre bagefter. Så tror jeg altså også, at de der babyer, de nok skal klare sig rimeligt. Og hun maler og maler. Kan vi snakke med hende her, imens vi maler? Det tror jeg, at der er et eller andet sted godt, vi kan. Sæt Vanessa til at gøre rent. nej, hun har fået vejer. Hun har fået vejer. Ja, hvad gør vi? Laura er blevet træt af stilben og dyre oliemalerier. Skal hun forsøge kunsten at indrømme, at hun ikke kan lide at male? Nej, det skal hun da bestemt ikke indrømme. Så bliver hun da aldrig kendt, hvis hun indrømmer det. Hun skal føde en baby i stedet for. Eller jeg vil egentlig gerne have hende til at tage på arbejde, men altså...
Nu må hun lige føde en baby. Lad os lige se, hvad de her tumlinge her, de gør. Ej, jeg ved seriøst ikke, om det her det er for meget. Altså, jeg har bare taget helt vildt meget på mig her i forhold til det her. Men jeg synes bare, det er så sjovt, at det er Jerome Davis' børn, og at vi ligesom skal prøve at få dem til at fungere. Se, nu er han herude i det her lille bitte telt her. Og så kan han lege derude, og hvad tjener han op der? Kreativitet også, eller hvad? Og lige se, det går vildt hurtigt med alle de her færdigheder, fordi de bor i det her lille hus. Prøv at se, han er allerede 3 i kommunikation. Og vi er ikke engang, altså vi har stort set ikke engang lavet noget med ham. Så er han allerede 3 i kommunikation. Og hvis det her, det var 100 Baby Challenge. Åh, prøv lige at tænke mig, at vi skal have næste generation i 100 Baby Challenge. Hvis vi bare sørger for, at de alle sammen kommer til at bo i sådan et lille minihus her til at starte med. Fordi det kan man jo egentlig nu. Altså, vi behøver jo ikke ret meget mere end det her til en 100 Baby Challenge. Okay, Laura, du har det ikke sådan vildt godt, men jeg tænker, at du skal fortsætte figurmaleri. Det kan du ikke. Hvad med det der strikketøj? Kan du komme til det? Nej, det kan du heller ikke. Hvad er det, du har her? Hukommelseskort. Hvad kan vi på det? Smid ud og tilføj favoritter. Hvordan kan vi det? Nå, det betyder bare, at vi tilføjer dens favoritter. Det ved jeg faktisk ikke, hvorfor vi gør. Det fjerner vi den lige fra igen. Men altså, så kan du jo ikke så meget andet end at føde, Laura. Men hvad gør vi lige med den baby der? Fordi vi kan jo ikke have den nogen steder her. Altså, hvor skal den stå henne? Kan den stå lige heromme bagved her? Altså, det kan den jo teknisk set godt, tror jeg. Er det bare tryg, at du skal føde? Eller, altså, det her, det er jo helt vildt. Helt vildt. Der er en her, der er sulten. Kan du så ikke tage en tallerkenfuld? Tag en portion. Der er andre af de her børn, der er sultne. Ham her er da også sulten. Ej, hvor er det vildt. De har da næsten lige spist, og så alligevel så er de bare sultne. Ej, okay, det var den samme. Hvad så, hvis vi siger, giver et knus, og hvad er det? Og snak. Og så ham her, når han har spist, så vil de gerne se fødsel. Kurt blev ældre. Åh! Det er da fedt, hvis de her tumlinge her, de allerede er klar til at blive gjort ældre. Eller i hvert fald tvillingerne. Jeg ved jo ikke, hvor mange børn hun har fået med ham her. Det må vi lige se, men han bliver altså kreativ. Og jeg tænker også, at vi vælger sådan en kreativitet til ham her. Så får vi bare sådan en mega kreativ husholdning. Sådan der. Var der andre, der blev ældre? Nu er Kurt simpelthen et barn. Jamen, så skal vi jo have en anden seng til ham. Altså. Og ham der Kurt der, han skal også... der er en til, der bliver ældre. Uffe bliver også ældre. Nej, det gider vi altså ikke ham til, det der eventyrlysten. De skal simpelthen opsøge nye og unikke oplevelser. God, han er god, det ser vi, han er. Og så bliver han også kreativ, fordi vi bare gerne lave alle mulige kreative ting med dem. Sådan der. Så har vi 2 børn. Det er jo simpelthen win-win situation. Det betyder, at jeg skal sætte en køjeseng herind. Og vi kan fjerne denne her seng, og så har vi plads til den baby, der skal fødes lige om lidt. Jamen prøv at høre, det hele, det løser sig bare. Altså sådan er det som regel med Sims. Det bliver bare godt, uanset. Okay, den lille ting, som jeg ikke lige rigtig havde tænkt over, det var, at vi ikke havde råd til ret mange forskellige køjesenge, fordi vi har virkelig ingen penge. Så det er sådan lidt, det er lidt træls. Men lad os lige se, om ham her han ikke også kan få læst nogle lektier, fordi vi skal da også have dem til at blive nogenlunde i skolen. Så har vi jo altså 2 børn her, der er klar. Det går altså hurtigt i det her. Og så skal vi selvfølgelig have sat et eller andet ind under denne her seng, eller sådan, altså når vi lige kommer til at kunne det. Men så tror jeg altså, at ud over de der tvillinger med Jerome Davis, så tror jeg altså, at hun har fået et barn mere, som så er ham her, og så har hun så et barn mere i maven. Det vil sige, altså hun var gravid 3 gange med Jerome Davis. Det er altså ret vanvittigt. Jo, men altså ham her, han er ved at være temmelig træt. Så jeg tror altså lige, vi smider ham i seng. Og hvis vi så havde en vugge, så kunne vi også få Laura til at føde. Fordi det må hun altså virkelig skulle. Ja, hun har simpelthen veer, og hun er bare så klar til at spytte den baby ud. Og hun vil ikke fortsætte med at male eller noget som helst, men hun kan godt lige rydde det der op. Og vi kan lige stille den her i køleskabet, fordi den fejler jo sådan set ingenting. Og vi kan også lige stille det her i køleskabet. Og hvad kan vi så ellers lave med hende? Hov, nu kom jeg bare lige til at banke min mus ned i bordet. Sådan der. Lad os lige se, hvad vi ellers kan lave med hende. Altså, jeg vil bare gerne have en til at føde nu. Det er sådan set det eneste. Og ham her, han skulle jo bare ind og sove. Eftersom en baby er på vej, så har de sat en vugge herind. Hvor sætter de så den? Lige der foran, eller hvad? Okay, hun kigger i hvert fald på det der maleri der. Men altså, du skal føde nu, Laura.
Kom nu. Jeg er spændt på, hvad det bliver. Altså prøv, hvis det bliver tvillinger eller trillinger eller sådan noget, så dør jeg simpelthen. Fordi det ved jeg ikke, hvordan jeg skal klare ind i det her hus. Åh, ja. Vi må lige se, hvad der sker. Få et barn. Lad os lige prøve at se, om ikke hun kan det. Det er godt nok noget af en fødsel. Jeg tror, hun hader Jerome Davis lige nu. Altså lige så meget, som hun bare har været vild med ham, lige så meget tror jeg virkelig, hun hader ham nu. Jeg tror, hun siger, at huset er for lille. Det er, at hun kan komme til at føde. Vi må lige se, om den der vugge, den kan stille sig. Ellers så må hun føde udenfor. Vuggen er herhenne. Prøv lige at vente. Få et barn. Gå ud i badeværelset og få et barn, Laura, fordi din vuggeting, den er her. Altså, det er meget godt med det her mikrobolighalløj her, men der er virkelig ikke meget plads til at føde et barn. Men altså, du må gå herhen, Laura. Der kan du altså godt føde dit barn. Så kommer babyen. Ej, hvor er det hyggeligt. Jeg håber kun, der kommer en. Jeg ved ikke, hvad jeg gør, hvis der kommer flere. Jeg ved simpelthen ikke, hvad jeg gør. Bare please sig til mig, at der ikke kommer flere. Nu kalder vi denne her for Beduna. Okay, din dreng, den kan jo ikke hedde Beduna. Så kalder vi den for Emil. Hvordan er det nu, Emil? Han staves lidt anderledes. Gør han ikke det? Er det noget med det med IE? Det ved jeg simpelthen ikke. Nu hedder denne her baby Emil, og så håber vi, at det er Bedunas Emil. Det ved vi ikke, om det er. Jeg håber bare ikke, hun får flere babyer. Please, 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 sig, hun ikke får flere babyer. Skal vi bare gøre den til en tumling med det samme, eller hvad? Er det der, vi er? Har vi ikke plads til den her, eller hvad? Jamen, Laura, du er... Nu må du lige give den her noget mad og gøre alle de her babyting her. Og så når den sover, så kan du også komme til at sove, men altså ikke før det. Skift også lige blæ på den og sådan noget. Og så gå lige selv på WC'et også. Og så gå i seng også. Men det kræver jo, at de der børn, de forsvinder altså. Ej, der er jo kun én køje her. Hvor skal ham den anden så sove henne? Okay, vi har simpelthen ikke råd til, at han kan få en seng at sove i. Ej, hvor er det frygteligt. Ej, hvor er det frygteligt. Prøv at høre, Laura, hun gør det så godt, hun så overhovedet kan. Åh, men han skulle altså have en lur i stedet for. Hun gør det så godt, som hun overhovedet kan. Altså, det gør hun virkelig. Jeg ved ikke, altså, hvordan kan vi hjælpe hende? Altså, hun skal på det der job i morgen. Det er sådan set det aller vigtigste for hende. Så, Laura. Nu går du i seng, og så flytter jeg lige den vugge der. Fordi vuggen, den kan altså godt stå herinde, og jeg er så glad for, at vi kun fik et barn. For det kan godt være, at Jerome, han i virkeligheden gør Beduna gravid, for jeg lige vil sige, gør Laura her gravid. Men altså, det kommer ikke til at være med i mit spil, så det er altid noget. Ja, du må lige gå ud på WC, du. Ud og brug det der. Så, og så kan du gå i seng bagefter. Kan man ikke bruge det WC der, fordi potterne står der? Altså, Krea, du må huske at klæseste de hjem, når det er. Lad os lige prøve igen og se, om hun kan komme ud og tisse. Hvad er det, hun ikke kan komme forbi for? Jeg forstår det altså ikke. Lad os lige prøve at gå herhen. Hun siger et eller andet med badekarret, men selvfølgelig kan du komme forbi badekarret. Du skal altså også ind til din baby og skifte blæ, Laura. Altså, det går helt galt med dig. Okay, nu vil hun endelig gå på det badeværelse, der er tisset, og så håber vi altså, at den her baby, den ikke bliver fjernet hjemmefra imens. Fordi det er da helt vildt så tiny, det her hus, der er i forhold til alle de her mennesker her. Jeg håber bare, at de der børn, de snart kan gå i skole. Jamen, jeg ved det godt, Laura. Du skal også ind i seng, men altså, du må lige starte med din baby. Nå, okay, nu går ham derover til den. Så kan hun jo garanteret ikke komme til det, men han skifter den jo ikke og sådan noget. Jeg ved ikke, hvad det er. Altså, jeg ved ikke, om I har set det der på Zulu, hvor Beduna, hun udfordrede en eller anden derinde til at skulle lave, hvad hedder det, 7 Toddler Challenge. Men jeg tror faktisk, det er det, der lidt er sådan, at det bliver man åbenbart udfordret af Beduna til. Ej, det er ikke hende, der har bestemt, at jeg skal det her. Det er sådan set en idé, jeg selv har fået, men jeg synes, at det er meget sjovt. Jeg glæder mig bare til, at vi skal ind og hvad hedder det, og lave et eller andet. Kom jeg til at tænke på at give videre om det her. Det kan være en teenage-seng. Ej, det tror jeg ikke, det er. Jeg tror, det går. Og ham der, hvad kan vi sætte ham til? Han trænger til at komme på toilettet. Altså, det er ligesom om hun tror, at hendes seng, den står derude. Okay, så kommer han simpelthen ud og går på toilettet, mens Laura ligger der. Det er jo ikke særlig godt. Hvor går han hen? Er han bare i skole eller sådan noget? Ej, det er ikke allerede, er det det? Åh, ja, det går altså ikke for godt, det her. Når han vil herud, kan han sove herude egentlig? Fordi hvis han kan det, så er det da meget godt. Han sover her?
Eller tager han bare en lur? Han kan sove herude, så behøver vi overhovedet ikke at få en seng mere. Det er lige meget, om de sover godt. Altså, det er fuldstændig lige meget. Nu går du derned og sover, Laura, og så satser vi på, at det snart bliver morgen, så du skal på dit job. Der er ro i huset. Alle sover. Hov, Laura, hvorfor vil du op nu? Hvad er der galt med dig? Okay, du trænger virkelig meget til at gå i bad. Gør lige det. Og så kan du altid gå i seng bagefter. Altså, man skal sådan lige få hende til at gå udenom nogle forskellige ting her. Hun kan ikke sådan bare selv gå derhen. Altså, det er tingene sådan lidt for tæt sat til. Ja, kom nu, Laura. Du kan godt. Og så tag et brusebad. Eller ikke et brusebad, tag et karbad. Så, det er altså sådan lige crowded nok her. Men det er også fordi, vi har så sindssygt mange mennesker. Det gør, at man skulle flytte det bord der lidt, men det gør jeg altså ikke. Det er sådan her, det er, og hun ligger også lige og sover lidt i badet. Det er også altid meget godt. Og så kan hun lige tage en portion også af et eller andet. Jeg håber virkelig ikke, hun kommer alt for lugt ned på sit arbejde, fordi det ville bare være klamt og ulækkert. Når er det egentlig, hun skal på arbejde? Det er, når klokken den er blevet... Står der. Bundebudget 2607. Okay, så det er de penge, vi må bruge. Men jobbet, det starter klokken 9, så der er jo ikke sådan voldsom lang tid til, Laura. Det kunne altså godt være, at du skulle tage at komme ind og sove igen. Du trænger nok også til mad. Du må lige få noget at spise, og så må du gå ind og sove bagefter. Det er en god idé. Så håber jeg altså virkelig ikke, at den her Emil baby her, den vågner. Og jeg ved heller ikke, om jeg har stavet Emil forkert. Altså, det er så skidt, det her. Hvad med ham der? Hvad vil han gerne? Han vil gerne på toilettet. Nej, han ligger ud og sover. Ham der, han vil gerne på toilettet. Og så vil han gerne tage et bad. Og så vil han gerne få rester. Det er meget godt. Og Laura, du skal altså virkelig ind og sove. Så skal du altså lige fortsætte det her maleri, fordi du skulle altså også gerne nå at tjene nogle penge. Vi har 7 simoloner. Altså, vi har ikke engang råd til at betale for en barnepige. Hvad sker der, hvis man ikke har råd til at betale for en barnepige? Altså, bliver den her baby så fjernet hjemmefra, eller hvad? Åh, nej, det må ikke ske. Altså, jeg tror ikke, vi kan tjene ret meget på det her maleri, fordi hun er jo fuldstændig nybegynder. Men altså, vi bliver nødt til at tage en chance med det. Hov, nu den der baby vågen. Hvad vil den så? Den vil mega meget på potten, det kan jeg lige så godt sige. Det er heldigvis den der kongebaby. Den vil også gerne møde det nye familiemedlem, altså det må den også gerne. Bare den går ud på potten også. Ej, ved du hvad, ham der, han er da simpelthen... Er det irriterende, som om mor hun ikke bare lige kan sove, uden at der sker alt muligt, altså. Hvad er det for nogle møgeunger? Det ser jo lynhurtigt totalt rodet ud her. Aktiv leder, Laura en aktiv simmer. Aktiv simmer har brug for masser af energi og elsker at træne. Ja, det kan da godt være, Laura, men altså, du kan ikke komme til at træne nu. Det kan simpelthen ikke lade sig gøre. Nå, du er nødt til lige at male det der maleri, Laura, fordi hvis ikke du gør det, så har vi ingen penge. Altså, 7 simuloner, det er absolut ingenting, så du bliver nødt til at male. Og så skal vi altså hen og have det der job der udført. Hun har fået et nyt maleri færdighed, og det er allerede nummer 2, og det er meget godt. Du skal ikke kassere maleriet, du skal bare male det færdigt. Kom nu. Og vi er ligeglade med de der babyer. Altså, de må klare sig. Åh nej, nu græder den der, og den der baby er sulten, og... Haha. Altså, jeg siger det bare, singlemor.dk. Så, nu tager ham her altså lige noget mad her. Det er ham her, han skal lige tage en portion. Og Laura, du er simpelthen nødt til at gå herind og skifte blæ og snakke babysprog og give noget mad. Og lige pludselig så bliver du altså bare hentet til det job der. Lad lige være med det der, sådan der. Og når du har gjort alt det der, så kan du lige fortsætte dit maleri. Og nyt novelle, forhold inden til det der forældrefærdighed, det er godt nok. Altså i det mindste, så går det mega hurtigt med at få færdigheder her. Jeg håber bare ikke, klokken bliver 9. Det er det eneste, den ikke må blive, det er 9. Den er 7 dernede. Det er virkelig, virkelig vildt det her. Jeg tror seriøst ikke, jeg har følt mig så stresset i Sims før, som jeg gør lige nu. Og vi har heller ingen mad nu. Altså, det går helt galt med de her børn. Hold nu op, altså. Vi ser lige, hvad der sker her. Så bliver vi færdige med det her. Vi kan sælge samler for 100. Jamen, så har vi da måske råd til at få vores barn. Det ved jeg ikke.
Klassisk maleri, lille klassisk maleri. Skynd dig nu bare og mal her. Og hvad med denne her baby? Hvorfor er den så meget utilpas? Det skal den da ikke være. Den skal da bare give denne her et knus og sige, hvad er det? Og pludre med den. Og gå ud og glid på den her og klatre på den her og spørge, hvad det er. Altså bare blive god til alle færdigheder i hele verden. Og der kan vi altså have brug for fantasien. Sådan der. Den har også fået snakkefærdighed. Nu går de i skole, dem der. Hvad med os? Er vi på vej på arbejde eller et eller andet? Altså, der er en time til endnu, så vi håber lige, at vi kan nå at sælge det her maleri også, ikke? Uden at den der baby der, den vågner. Det vil bare være godt. Hun ringer til lykke med det nye familiemedlem. Jo, tak, Vanessa. Det er så fint. Vi sælger lige til samler her. Okay, nu har vi... Hvor mange penge har vi nu? Jeg lige være med det der, og så bare lige selv til samler. Hvor mange penge har vi så? 138. Jeg vil lige nu lave et lille abstrakt maleri. Så vi skal have råd til at betale for det der. Lad os gå på arbejde. Sådan der. Vi skal selvfølgelig med hende på arbejde. Altså, vi skal da ikke lade hende gå alene på arbejde. Det ville da være skørt.